Vi arbejder ud fra Biostætik Paris filosofi om at tilbyde vores kunder meget mere end bare en unik klippe- og farveoplevelse. Vi er uddannet i at foretage hud- og hudbåndstest, som viser et øjebliksbillede af hudens tilstand. Vi har i mange år hjulpet flere kræftpatienter med at finde den rigtige paryk, og klipper den gerne til, så den passer til dine behov. Grøndal Coiffure. Mærk forskellen.